Magdal Hente 1-1 her i Viborg. Hvordan så du kampen? Kommer skidt fra start. Vores specielt keder deres mål, hvor vi bliver lidt for passive. Og de første 20 minutter, der er der vel nærmest kun et hold på banen, det er Viborg. Så bliver vi... Så Farris, han er et monster, og vi får en udvisning til Viborg. Det hjælper os rigtig, rigtig meget og giver os lidt medvind. Vi får scoringen, og jeg synes, at vi slutter godt af anden halvleg. Får lagt et godt pres på dem. Anden halvleg bliver alt for jævnbyrdig i forhold til, at vi spiller så lang tid overtal. Så den er jeg ked af. Man kan godt se, at det var længe siden, at vi skulle skabe kampen. Ikke? Der mangler vi lidt, så det skal der bygges videre på. Men man skal bare huske, hvor vi kommer fra. Der har ikke været så mange succeser, så... At tage til Viborg og få et point, det er inden kampen vil jeg være glad for det. Det er selvfølgelig skuffende, efter man ser, at vi spiller så langt til overtal, men alt i alt kan vi tage noget med i dag. Nu fik vi også selv scoret det. Hvordan så du situationen? Det var lidt med noget var også. Ja, Reza kommer på den, og jeg snuser lidt over bag i, som jeg godt kan lide, og troede egentlig, at jeg lige havde var kommet en centimeter for langt frem. Jeg troede, der var offside, men heldigvis så gik den. Det var et vigtigt mål, og det gav os lidt boost lige i momentet der. Men var det så endelig at have nogle marginaler med os, både med dit mål og også med VAR med udvisningen? Ja, det var dejligt. Ja, der er ikke meget, der er gået vores vej, og man kan sige, at det er også selvforskyldt. Og jeg synes, vi opsøgte lidt i dag, at vi ikke fik sejren. Det var ærgerligt, men der er trods alt nogle ting, vi kan tage med videre.